Er I klar til at smadre en gigantisk pinata? Det håber jeg, Gudo Kunina. I dag, der skal vi spille Pizza Blitz. Og I kan se lige om lidt, her om under 5 minutter, der starter der en gigantisk pinata event i townområdet. Og her står faktisk klar til... Vent, man kan ikke gå ind i de her hus, vel? Det tror jeg ikke, man kan. Men Roblox har lige nu et gigantisk... jeg ved ikke, hvad man kalder det her Mexico-event. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Jeg tror, det er Mexico. Hvis der er nogen af jer, der specifikt ved det, skriv til mig ned i kommentarfeltet. Apropos kommentarfeltet, gør skudt op på den. Og hvis I har gjort det nu, husk at smutte ind på kommentarfeltet på forrige Pizzablitter-video. Der er vi nemlig i gang med sådan at give et hyvspæt ud. Det kommer som sagt ikke i denne episode, men jeg regner med at udgive det i næste episode, som kommer om lille uges tid. Mindre end det. Prøv lige at se, man. Det er de her små pinatas. Man kan åbne, og så er der simpelthen et æg, man får ud. Okay, ja, super. Wey, vi fik en pinata-kat, fordi det er godt, tror jeg. Men ikke nok med, at der er den her sådan gigantiske pinata, så er der også kommet andre ting. Ikke kun pinata-inspireret, eller Mexico-inspireret. Men inden vi når til det, så synes jeg faktisk, at vi skal i gang med at få smadret den her gigantiske pinata. Og nu siger jeg smadret. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, fordi jeg har ikke prøvet det at vente lige nu. Lige nu så er klokken lidt over 7 om morgenen, ikke også? Eller den er faktisk lidt i 7. Og det vil også sige, at den her video i dag kommer lidt senere ud, end de andre videoer sådan... I de forrige weekender, hvis man kan sige det sådan. I mellemtiden har vi fået lidt post. 12 gaver. Lad os tage et kig på det. Hej Torben, her er der en sombrero-kat. Den ser ikke rigtig sombrero ud. Men det kan være, en sombrero-kat er en af de nye katte, der er kommet. Du er en af mine YouTuber. Det er jeg glad for at høre, mate. Elsker den videoer. Hej, du er en af mine favorit-YouTuber. Du har altid gjort det super godt. Her er en af mine gaver til dig. Bare du elsker den videoer. Det er super glad for at høre, Tricks. 1 billion diamanter. Dem kan vi helt klart bruge til mod ny huge. Fordi vi faktisk også har købt et huge på dag. Fordi jeg kan se, jeg har næsten 40 billioner. Vi får faktisk 40 billioner nu, ikke? Og skal vi ikke? Jo, nice. Men der tænker jeg, at jeg skal prøve at gå ud og købe et huspet i tradingpladset, hvis vi kan få lov til det. Jeg er stor fan, glad for at høre det, Frederik. Jeg elsker den video, og det er også glad for at høre. Jeg giver desværre ikke huges, eller... Jo, jeg giver faktisk huges ud, men skriv en kommentar på forrige video. Hej, jeg er fan. Det er glad for at høre, William. Tusind tak for gaven, by the way. Vi har ikke fået en sombrero, vel? Nej, vi har ikke fået nogen sombrero-kat. Men sombrero-kat er åbenbart en af de nye drops, man kan få, tror jeg. Det lyder i hvert fald meget super mexican, hvis jeg selv skulle sige det. 25 gange huge chance. Så når den her pinata den kommer, så er der åbenbart, ja, 25 gange større chance for, at man hatcher en huge. Kunne det ikke være fedt at have den huge med? For første gang nogensinde har jeg flere huge pages, end jeg kan equip. Så lige nu så er jeg i gang med sådan at tage dem væk, der jeg f.eks. ikke har styrke eller noget den stil. Eller chestbreaker. Gælder det her for en chest? Pinataen er fremme, man. Hvad? Den har næsten 75 SX. Han ikke engang så, hvad det er, ikke også? Så imens den er i gang med sådan at nedklikke sig selv, fordi det der, det er jo bare en gigantisk pinata. What, man? Well, lad os se den. Nej, hvor er det godt, man. Så ved I hvad? Vi får diamant ud af det her. Ej, 27 diamanter. 105 diamanter. Det er det jo en decideret... De kan godt nedlukke diamantmine nu. Vi har fået en ny måde at skaffe diamanter på. Men imens vi lader den der køre, så tænker jeg, vi skal ordne nogle andre ting. Blandt andet, tjek lige daycare'en. Vi fik lige 539 super luckies. Hvad? Lad os se alt det der, man. Desværre ingen huge pages. Det kunne have været nice. Men når det er gjort, så udover at der er kommet den her pinata her, så er der også kommet noget nyt, der hedder en Evolve Machine. Og jeg kan faktisk se den her om bagved. Evolve Machine er i det nye område, der er kommet her, hvor Huge Let's Run den også er. Det her, det er Evolve Machine. Og hvad det sådan set er, det skal jeg nok forklare. Fordi det man kan, det er, at man kan transformere almindelige huge pages. Det kan være f.eks. en huge cupcake, eller en huge cellwork for den tages skyld. Dem kan transformere om til at være bedre kvalitet. Hvis vi prøver at tage et kig på det her, ikke også? For eksempel så tager vi huge cellwork, bare lige duk. 100% chance. Så bliver det til en huge evolved Hellrock. Og jeg vil tro, det er en ny type huge man kan få, som er evolved. Det betyder ikke, at den er golden. Det betyder ikke, at den er rainbow. Det betyder faktisk, at det er en helt ny art. Udover det, så er der også... Så er der 2% chance for, at den bliver rainbow. Og 2% chance for, at den bliver shiny. Jeg tror faktisk, at det jeg gør her... Er der nogen af... Jeg tror faktisk, at vi gør det, at vi træffer med dem op. Allerede nu. For at se, hvad man egentlig får ud af den her huge evolved Hellrock machine. Er du sikker på, at du gerne vil gøre det her? Du vil tabe alle de pets, du har selected, og få et nyt et. Jeg er sikker. Oh boy. Please, det er godt et. Please, kom nu. Please, nej. Okay, jeg er uheldig. Jeg kan mærke, jeg er uheldig. Please.
Så jeg har fået exclusive ball. Okay, så det var den værste, man kan få. Men det betyder ikke, den dårlige. Hvis vi prøver at tage et kig på den. Ja, huge evolved Hellrock. En ny type Hellrock. Den er ikke umiddelbart. Lad os lige se, jeg har flere. Den er super work. Okay, det kan godt være, at vi fik den dårligste nye Heroes Evolved Hellrock. Men vi fik den bedste enchantment, man overhovedet kunne få. Super teamwork. Det gør, at den her Heroes Hellrock nok er det dobbelte. Nu overdøver jeg lidt, ikke også? Men nok det dobbelte af, hvad der står, den er værd lige nu. Op til 75 millioner. Det kan også være, at jeg overdøver, ikke også? Men det er lidt det, jeg forestiller mig. Udover det, så har den Evolved Enchantment, som gør, at det altid vil være en del bedre end dit bedste pit. Og det betyder faktisk, at det er et bedre Huge Pit Enchant end Huge Pitches lige nu. Så jeg kan godt mærke, at mig som troede, at vi havde en masse Huge Pitches, masse af de bedste pits i spillet, sådan ud over Titanic Pits. Nej, nu er der kommet Evolved Pits. De er stærkere end de normale Huges, og den er super teamwork. Ja, jeg overvejer faktisk at sælge den. Men nu må vi se. Vi kan i hvert fald prøve at sætte den til salg i tradingpladsen her bagefter til umådelig høje priser. Det kan jeg simpelthen ikke komme over, at den har det der super teamwork. Det er simpelthen for nice, man. Noget jeg lige har set, gutter og gutinder, det er, jeg lige prøvede sådan tjekke ud, det er, at man faktisk tager 5 huge pitches, der ikke er ens. For eksempel, hvis vi tager 4 af de her huge, så kan vi se, så er der 80% chance for, at det bliver en huge evolved cupcake, og 20% chance for, at det bliver en huge evolved Hellrock. Og jeg tror faktisk, at det vi gør, det er, at vi evolver endnu en gang. Vi bruger de her 5 pits. Tusind tak til jer, der har givet mig den. Jeg ved, Munk, han har givet mig 2 af de her cupcakes. Eller er det det? Ja, Munk har givet mig 2 af de her cupcakes. Nu bliver du transformeret, Munk. Endelig, man. Og lad os se, hvad det bliver. Please, det bliver en rainbow eller en shiny. Det kunne være vildt. Nu får vi også bekræftet, om alle de her super teamwork er de her nye pits her. Det tror jeg ikke, de har. Oh yeah, det blev en cupcake. Faktisk, jeg havde forventet og håbet på. Så lad os se. Agility 1. Ja, okay. Så det er sådan, at de her nye Huge Evolved Pits, de har ikke alle sammen super teamwork. Jeg er bare super, super heldig. En ting, jeg dog synes, der er interessant, det er, at man ikke kan evolve Huge Green Balloon Cat. Fordi vi kan se, den er ikke herinde. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke er det. Hvis den var, så havde jeg gjort det, fordi at så havde jeg en til at give ud, og resterende evolvede vi. Så dem på serveren tror simpelthen, at jeg har hatchet Huge Pitches fra den her pinjata her. Det har jeg ikke. Jeg har lige skrevet til dem, det er fra evolvemaskinen. Slap af. De tror nemlig, det er det nummer 2 Huge Pitch, jeg har hatchet fra den her. Og selv hvis jeg vil, så kan jeg desværre ikke hatche flere. For du kan se her, det går desværre ikke. Vi har kun 3 Huges tilbage, som vi kan evolve. Jeg ved ikke, hvorfor alle andre, vi har... Det er måske, jeg ved ikke om det er fordi de er for nye. Det vil sige, enten har vi hatchet dem for nyligt, eller så, I don't know. Jeg bare synes det er super fedt, hvis jeg lige sådan kunne evolve 6 af de her green balloons, eller 5 af dem. Vi fik triple damage boost, ingen anelse om hvorfor. Der er 25 SX tilbage af den her pinata her, jeg glæder mig lidt. Den har skiftet udseende, man. Den er totalt smadret næsten. Totalt deform. Man kan også se ind i den nu. Ej, hvor vild. Men vi er ikke færdige ved det område. Og pinjataen, den er næsten tilledeliggjort. Den har 15, lige under 15 SX tilbage. Hvis vi går herover til Hyrtotron, så er der nemlig kommet en ny feature heri. Som nok mange af jer derude er glade for, hvis I spiller meget Pet Simulator, men ikke rigtig har råd til at købe alt muligt ting, som ting i shoppen og alt muligt, som Game Passes eller andet. Så kan I gå herhen. Fordi der er nemlig kommet den her nye ting med event pits, så når man tager event pits i stedet for i Hyrtotron, så får man en af de her event eggs. Man skal bruge 100 point, det vil sige rigtig mange event eggs, okay? Eller pits. Rigtig, rigtig mange event pits. Men så kan man simpelthen transformere dem om til et event egg, som gør, at der er en chance for, at man får et huge pit. Jeg vil anbefale, at man måske vælger at holde på ægget, og så sælge det videre. Chancen for, at du får et huge pit, den er 1%. Og hvis man tænker over det, 1%, eller hvis du skaffer 10 af de her æg her. Hvis du skaffer 10 af de her æg her, så lige pt, så får du 76 millioner. Og for det, så kan du få 2 huge pits, som minimum. Så jeg vil nok anbefale, og hvis I har råd til at transformere om til de der æg der, behold æggene, sælg dem videre. Behold dem for nu, vent til at diamantinflationen derovre, og så sælg dem videre. Og til jer, der måske står med spørgsmål omkring sådan, behøves vi ligesom at aktivere booster, hvis den er for at være mere heldig for at få et huge pit? Nej. Ligesom med det, vi snakker om i forrige episode, der udkom i går, så gælder de der booster som ekstra lock og server lock og sådan noget.
Det gælder ikke på den her. Det jeg måske vil anbefale, I gør med den her, det er, at I putter triple damage på, for det så går det lige en dag hurtigt. Jeg kan også lige nu, så er triple damage for 2 dage. Mm-hmm. Men jeg har proppet noget triple damage på, eventuelt noget server triple damage også, og så bare begynder at nakke den. Så går det hurtigere. Den der 25 gange huge change, umiddelbart er det kun, når man har smadret pinjataen. Fordi det er jo der, alt slikket, det bare fosser ud af den. Lad os prøve at tage et kig på den. Den er under 7 SX tilbage. Here we go! Der er under 1 SX tilbage. Er akut SX tilbage. Er I klar, Godokonetter, til at se, hvad jeg får ud af pinjataen? Jeg er så klar. Prøv lige at overveje, hvis det var en huge, guys. Vi har allerede fået 2 evolved huge i denne episode, men prøv lige at overveje, hvad vi får nu. Vi får... Så jeg vil ikke tro, der er nogen, der fik noget godt. Og man kan faktisk smadre den her pinjata endnu en gang. Det kommer vi til at gøre. Lige hurtigt at tjekke, om man får bedre loot. Til jer, der er i tvivl om, hvor ofte de her pinjata spawner. De spawner hver 4. time. Det vil sige, klokken den er 7 om morgenen nu. Så vil sige, den næste den spawner klokken 11 om formiddagen. Og så videre, ikke også? Så det er spawn-timeren. Men inden vi lige tager kig på, hvad den her den egentlig indeholder, så er der faktisk flere features, de har tilføjet. De har tilføjet masser nyt med de der frugter, hvis man kalder det. Hvis vi prøver at kigge her, bum, Fruits Mastery. Ja, det gør så, at man, ja, frugterne giver mere, ikke også? Holder længere, giver bedre effekter, alt det der. Udover det, så er der også kommet achievements med frugterne, de er her allerede også. Når det er sagt, så er der også kommet den her op i spawnen. Kan du lide den nye, jeg ved ikke om det er C eller K, hvordan man udtaler noget på det der sprog der, mexicansk. Gingo de Mato, eller Singo de Mato. Update. Om vi kan lide en ny opdatering. Hvad synes I, gutter og gutinder? Skriv til mig nede i kommentarfeltet på den her video, om I kan lide en ny opdatering af Pit Simulator X. Jeg vil nemlig gerne høre jeres input, eventuelt af hvad gode ting, I synes, der er kommet, eventuelt nogle af de ting, I synes, I ikke sådan kan lide ved en ny update. Skriv til mig nede i kommentarfeltet. Når det er sagt, jeg kan godt lide en ny update. Og hvorfor? Jo, inden vi lige sætter os vote, jeg håber også, man kan se, hvor mange der har votet egentlig, når man har trykket vote. Men jeg kan godt lide det, fordi der er kommet den her nye pinjata, der er kommet den her maskine herovre, Evolve Machine. Jeg synes, Evolve Machine, den er okay god. Altså, det siger jeg måske lidt, fordi jeg har fået en del huge pitches efterhånden. Hvis jeg havde 0 huge pitches, så føles det bare som endnu et trappetrin opad mod at være super god til pitch simulator. Så for dem, der ikke har huge pitches, eller aldrig har haft et huge pitch, det ser bare mere uoverskueligt ud, end det var før. Men jeg synes, det er fint nok. Især fordi jeg fik en super teamwork igen. Okay, lad os prøve at vote. Ja tak, jeg går lige ind i opdæk. Tak. Du har allerede votet. Ja. Kan jeg skifte min vote? Nej, okay. Man kan ikke skifte sin vote. Man kan ikke se, hvor mange andre, der har votet. Det vil jeg ønske, man kunne. Mens der alle vores pet nakker det der pinjata ikke, så har jeg taget et pet med mig, som vi bruger til at nakke de her små nogle. Og så forhåbentligvis dropper det ligesom de der lucky blocks, der var nogle gange, så dropper det jo sådan æg. Kunne man håbe, ikke også? Ikke noget æg endnu i hvert fald. Jo, de ligger på jorden, men. Nej, hvor ser de vildt ud. Jeg skal nok lige have gjort, så vi får alle pits lige pt. Fordi jeg har vist slået det fra. Lad os se, hvad jeg får. Please et hyvepet. Det kunne være nice. Det tror jeg ikke, man gør, vel? Jeg tror, chancen er super lav. Hvad er de der? Pinata dog. Den ser altså super nice ud. Åh, som blado kat. Ja, tak. Er I klar til endnu en gang? Se, hvad pinataen har at smide til os. Jeg vil gerne se, den eksplodere endnu en gang. Bare eksplodere ud over det hele vejen. Kaboom! Så vi fik endnu en gang. Ikke noget super, super godt. Ej, en pinata kat. Det må jeg nok sige. Ja, måske ikke lige det, jeg havde forventet, men noget, jeg faktisk synes, vi skal gøre, det er, lad os prøve at smutte ind her i tradingpladser. Fordi ikke nok med, at vi har 40 millioner diamanter, jeg overvejer også at aktionere en af de her huge pitches. Du må tage at kigge på det. What? Nogle titan pitch her, men prøv lige at se den der, så ser totalt awesome ud. Så er der i hvert fald nogle rich kids herinde, so to speak. Og lad os lige se, om vi kan finde nogle af de nye pinata huges. Det tror jeg ikke, vi kan, vel? Hvad koster det at sætte en ny pit ud? Lad os prøve at se, hvis nu sætter huges evolved, det koster 100 millioner. Det er jo ingenting, jo. Det er jo ingenting. Så vil jeg gerne prøve. Okay. Så spørgsmålet er nu, om vi skal sætte vores huges evolved Hellrock til aktion. Jeg tror, det er den, der giver mest PT, ikke også? Jeg tror faktisk, det er det, vi gør. Selvom det er mit bedste pit lige nu, så tror jeg, vi kan skrabe nogle gode diamanter ind. 100 billioner, tror jeg, er en god start. Og så må vi se, hvor meget den er oppe på. Jeg tror helt klart, der er nogen, der vil betale for det. Nu må vi se. 100 billioner, det er også en del over, hvad der står, den er værd. Så det må være det der, right? Ja, okay, lad os se, om der er nogen. Er du sikker, at du vil sådan miste 5% af det, du får på grund af taxes? Ja, ja. Lad os se. Ja, ja.
Kom, kom med det. Kom med auktionen. Jeg har aldrig prøvet at sende en auktion til salg, men jeg glæder mig lidt til at se, om den overhovedet bliver solgt. Vi har sat den til 30 billioner over det, der står. Jeg vil sige, hvis den ikke bliver solgt, så tror jeg, gerne beholder den. Men hvad er det der? Oh, Huge Wall Pixel Cat. Den er dog Chessbreaker. Den er ikke decideret super typisk. Men der er kun 181 af de her Huge Pixel Katte, der eksisterer lige pt. Eller Evolved Watchman. Okay, den bliver ikke solgt. Nice. Det er jeg faktisk lidt smule glad for. Lad os beholde vores Huge Pet. Tak for det. Jeg er ligeglad. Jeg vil gerne have en pet tilbage. Når det er gjort, så lad os prøve at se, om vi kan få købt et Huge Pet med super typisk. Og der er en her. 35 billioner. Det er 5 billioner over, hvad den sådan sælges for lige pt. Men her i går, var det ikke noget med, at vi i går der så vi den sådan være meget billigere? Jeg tror, vi går efter en anden en. En anden huge end den der. Altså, Chessbreaker 3 er også umådeligt godt. Og det er kun 3 billioner over market value lige pt. Ved du hvad, den tager vi. Bum. Ja, tak. Jeg vil hellere have Chessbreaker 3, end jeg vil have Strength EV. Lad mig sige det sådan. Eller... Styrke V må det jo så være. Men vi har gjort det, gutter og kvinder. Vi har prøvet den nye update. Ikke nok med, vi har prøvet med pinjaterne. Vi har også været i auction og i hyresmaskinen og i hyretilvormet. Vi har været alle steder i dagens episode. Hvis I vil lide dagens episode, skriv til mig ned i kommentarfeltet. Og skriv mig, hvad I sådan synes om den nye update. Husk at smutte ind og se den forrige video med Pet Simulator X, hvor jeg ligesom giver et huge pet ud. Og gør mig en chance at se videoen til slut, hvis det er sådan, du gerne vil støtte kanalen osv. Ligesom du gør med den her video. Og så ses bare næste gang.